meget lidt, ja. Det er et rigtig godt selskab for det første, og det at de tilbyder det, at komme på skiferie så billigt, det åbner lidt flere muligheder for os som studerende. Folk er glade. Det er det vigtigste. Vi kom ned med bus, ja. Tog bus fra Odense, og skiftede bus i Kolding, og så tog vi den ellers i et træk herned. Det er meget, meget smertefedt. Det gik godt. Og nemt. Velkommen til Westendorf. Hejsa, jeg hedder Alexander. Jeg er guide i Marianne fra Tinggaard. Saltbach er en by i 1000 meters højde, som ligger i de østrigske alper. Hej og velkommen til Tinja. Mit navn er Sofie, og jeg er jeres guide. Velkommen til Val Thorens. Byen ligger i 2300 meters højde. Hej, det er Kim fra Tinggaard.